Truk nummer 16 her. Jamen igen, der er ingen grund til at bruge tid på at introducere. Den burde I jo kunne huske og se, hvordan det er, I kører den. Den skal køre metalbokse, som står. Der står en her. Og til den her opgave, der er 5 bokse i hele. Depotet, det er derinde. Det er igen ikke ret bredt. Det er lidt ligesom med vaskemaskiner og tromlerne. Og så skal boksen køres ind her i vores container B. Og der er konceptet igen, det kender I fra nummer 14, at alle boksene skal stå henholdsvis kort side og lang side. Og lige for at understrege, så skal alle boksene i depotet her stå placeret fra kortsiden, som I kan se den her inden den står. Og lige om lidt, så tager jeg den boks, der står derinde, og tager den ud og sætter den på den her firkant her, for det er sådan en god pejlemærke. Så bliver den lige sat her, det vil sige, at jeg tager den derinde fra kortsiden og bakker herud og sætter den her. Så bakker jeg herud af kortsiden og herom og optager den så fra langsiden, og så kører jeg herover og skal have den op af rampen. Og jeg skal nok demonstrere, hvordan I ikke skal gøre, og hvordan I skal gøre. Så når I kommer her frem med boksen foran, så drejer I 90 grader her og sørger for at komme lige op ad læssepladen. Det farlige her, den her opgave, kan man sige, består i, hvis I har boksene fra kortsiden. Hvis I så kommer skrå op ad læssepladen, så kan I godt se, når trukken så knækker over kanten her, så vil boksene vippe. Og så vi har samtidig set, at paller det hele det ligger herude, fordi man lige kører skrå op. Det er det, der er vigtigt. Lige frem, dreje 90 grader og komme lige op ad rampen. Og det er selvfølgelig det modsatte, når I kommer ned igen, så kører I lige ned. Det skal jeg nok lige forklare og vise. Så igen her, der er det samme med vores vandtanker, at når vi skal hen og op her, så løfter vi dobbelt op. Men vi skal lige være opmærksom på, at vi ikke løfter for højt op, fordi så har vi risiko for, at den øverste palle her ovenpå, de tomme paller, de hører til opgaven. De skal blive stående på boksen, de hører til boksen, at den rager imod loftet herop. Så den skal sådan lige op, men heller ikke mere, sådan at den kan både vippe ind under loftet og stadigvæk være fri af rampen. Og den her, det passer så fint, den der står derom, den skal jeg vende her, så det gør jeg lige her og kører ind og sætter den og tager den med ud igen og viser hvordan. Det vil sige, når jeg nu bakker ned af rampen her igen, så bakker jeg lige ned af rampen, og når så min forhjul er nede her på stenene, først der begynder jeg at dreje. Jeg begynder ikke at dreje derover herop midt på rampen og komme skrå ned. Det er meget vigtigt, at jeg kommer lige ned for at undgå, at pallen den vipper. Nu prøver jeg lige at tage pallen igen, og her er det samme igen som over i depotet med vaskemaskiner og tørretrumler, at når jeg nu skal hen og have den palle, der står placeret derover, så kører jeg frem med trukken lidt ind mod midten. Lad være med at klistre dig op ad døren her, for der er god pladser. Så når jeg kommer herfrem, så kører jeg lige min gaffel over til siden og tager med min sideforskyvning, placerer den i midten igen, og selvfølgelig modsat her. Vi går igen ikke ud og flytter kæden her, der er kun det plads, der er. Boksen der, den behøver altså ikke at stå 100% over firkanten. Det er bare sådan en pejlemærke, man kan bruge til nogenlunde at ramme det rigtige. Så bliver vi bare ved med at køre stille og roligt lige frem, og det gør ikke noget, vi kan sagtens se ind igennem pallen, om der er noget foran os her. Så over her midt for læsserampen, og så drejer vi 90 grader her. Lige løfter lidt ekstra op. Så lader vi den ene bare løbe, og så er det samme med glidekobling som på nummer 17 der med vandtanken. Så giver vi bare lidt ekstra gas. Holder lige øje for oven, at pallerne ikke går imod loftet deroppe. Det kan lige være der. Og hvis ikke man kan se noget for godt herinde, så er det mulighed for at tænde lyset hernede til venstre for rattet. Så kører vi frem og sætter pallen af en halv meter før den, der står der i forvejen. Bakker lidt tilbage her. Og tager den op på gaffelspidserne. Og
rykker stille og roligt frem, indtil vi kan mærke og se, den rører ved den, der er foran, og kører den over til siden med vores sideskift, og sætter den ned. Det er måden at gøre det på. Når jeg nu skal så køre ud igen her, så kører jeg trukken ud midt på læsserpladen. Og stadigvæk kommer jeg ned lige ned af læsserpladen og drejer ikke før min hjul, forhjul på trukken er nede på stenene. De er de nu, så drejer jeg herover. Her er nemlig god plads, og så kan jeg køre og hente den næste palle. Nu kører jeg ind og tager den med ud, så I lige kan se, hvordan vi gør det. Det er samme procedure ude midt på rampen, og så drejer vi. Gafler lidt ekstra op. Så tager vi padlen her på gavlens spidserne. Lige fri af gulvet, lidt ind mod midten af sidebeskyen, en halv meter tilbage. Ned med padlen. Og så ellers helt frem til gaffelhalsen. Det er vi der. Og løfter vi op. Og vi kører troen ud lidt midt på. Vi kan lige bruge sidebeskydningen til at komme derud på. Sidebeskydningen i midterstilling igen. Lige løft lidt ekstra op. Og så ellers bare lige ned ad rampen. Det er vigtigt, at vi bliver ved med at køre lige ned ad rampen, indtil vores forhjul de er nede på stenene. Og så drejer vi over. Og så bakker vi hen over firkanten igen. Det er nogenlunde her. Så sætter vi kassen ned på firkanten. Og så bakker vi ellers ud af padden her for langsiden. Og så kører vi den ind i bunden af depotet igen. Og så husk lige at placere trukken lidt ind mod midten, så lige før den er helt fremme. Så over i vandret stilling. Og igen har vi en gul streg hen for enden, og det er den, vi bruger som pejlemærke til der, hvor den må komme til. Og så lige inden den er frem, så sætter vi den over til siden. Og så skal jeg selvfølgelig ikke parkere herinde i depotet, når jeg ikke kan komme ind ud i venstre dør. Så bliver jeg bedt om at parkere, når jeg er herinde. Så kører jeg lige over i højre side af depotet her og holder her. Her kan jeg nemlig godt åbne døren stadigvæk, så holder jeg heller ikke i vejen for nogen. Sideforskydning i midten, gaffelspidser ned. Retningsfælde i neutral, træk håndbremsen og stop maskinen. Og hvis det regner herude på alle tre maskiner, så lukker vi selvfølgelig vinduerne, om vi bare går til pause eller skifter.